Hallihallo YouTuber, velkommen tilbage til endnu en episode af Subnautica. Og i dag, så skal vi tæt på Aurora. Forhåbentlig så skal vi også ind i Aurora, men jeg ved ikke, om jeg tør. Spørgsmålet er, skal vi have nogle tools med inden? Warp gravity to pull and push objects. Dem her kan jeg bruge dem til at flytte folk med. Jeg kan faktisk lave den der. Lav den. Let's do it! Jeg ved ikke, om jeg skal bruge de ting til noget andet, men jeg kan altid lave flere. I got it! What? What? Lad os lige tage ud og se. Nu er det godt nok nat. Og så spørgsmål faktisk. Vi ved egentlig ikke, om den her den lader op, når det er lyst uden, for nu er der selvfølgelig. Nu skal vi derover i snart. Men vi ved ikke, fordi at er der solceller på den der, til at den lader op, tænker jeg. Så vi skal lige prøve at finde ud af, når det bliver lyst, om den gør det. Men næste ting. What? Tager jeg dem op, eller forsvinder de? Okay, de forsvinder. Okay, den koster godt nok en del strøm. What? Men kan jeg flytte ting med den her så? Nej, jeg kan flytte den der. Nå. Måske de er lige for store til at flytte. Spørgsmålet er med... Hvad med, hvad hedder det, de der, hvad de hedder? Hvad er det, de hedder? Det kan jeg ikke huske. Men en anden ting, faktisk. I sidste episode, jeg uploadede, og hvor skulle I så vide fra, hvad det er? Det er nogle episoder siden. Der fandt min kæreste faktisk ud af, at jeg faktisk gået direkte forbi en battery charger. Problemet er så bare, jeg ved ikke, hvor det er henne, fordi jeg har været inde i mange ting lige for tiden. Vi ser, lader den op. 56. 55. Er det? Nej, men jeg tænker også bare, der er jo ikke sol. Hvor er der solceller henne, hvor den er? Det kan jeg ikke se nogen steder. Men spørgsmålet var, om det er derude, eller hvor det ligesom er henne, at jeg har været inde i et eller andet. Okay, skulle det lige vende rundt, da det var. Men det vil sige, at jeg kan ikke... Åh, god dang it. Jeg kan ikke flytte på større ting. Hvor mange batterier har jeg egentlig på? Men jeg har et tomt batteri, skulle jeg gerne have. Jeg så har lagt det fra mig. Bare nej. Jeg har i hvert fald et batteri. Men jeg fandt faktisk sådan en battery charger. Der var endda to, og jeg ved ikke lige, hvor mange jeg skal bruge, selvfølgelig. Men det er sådan lidt ærgerligt, fordi at... Hvad hedder det? Jeg kunne faktisk godt bruge en battery charger, fordi jeg har nogle batterier, jeg ligesom ikke kan få. Åh, jeg brugte nok det ene batteri til at lave den der. Det er nok derfor. Til at lave den der kanon der. Men som sagt, vi skal i nærheden af Aurora. Jeg vil bare lige se, om jeg ikke kan få noget strøm på den her. Det ser ikke sådan ud. Hvor blev han af? Han er der. Lol, mit indkamera er der. Hvad er det der? Men spørgsmålet... Nej, jeg kan stadig ikke huske, hvor henne det var henne. Men næste ting er jo så, at da vi ligesom gik over mod Aurora, der... fandt vi ligesom en eller anden... Et eller andet monster, fordi der er et eller andet, der angreb os på vej tilbage. Hej. Det er nok ikke herover, det er nok over mod den anden ende, det er lidt det. Vi har sagt, så er det et par episoder siden.
Nå, men spørgsmålet er, hvis vi skal over mod Aurora, hvad og hvordan? Og er der noget farligt derinde i? Okay, der var lige sådan to derinde. Godt, jeg fik et chok. Og nu går vi over i et andet biome, så jeg er bange for, at der er monster i det biome her. Men igen, før eller siden skal vi vel prøve det. Jeg skulle i hvert fald ned, just in case der sker et eller andet. Jeg er overhovedet ikke så glad for en masse lyde. Spørgsmålet er også bare, hvor kommer vi ind hen? Hvad er der? Tror vi, der er noget herude? Nå, men ikke nok med det, så vil jeg gerne lige ned til den der. Hvad er det, der er over i den? Nå, det er bare sådan en salvage fisk. Hvorfor er de hernede? Er det bare fordi, der er en masse af det her snask? Hvorfor hopper det så meget? Lifeform readings in this region are sparse. The Aurora's radioactive fallout will have devastating effects on the alien ecosystem if not contained within the next 24 hours. Den fattede jeg ikke, den der hvad? Lifeforms reading in this region are sparse. Jeg ved ikke lige, hvad sparse det er. The Aurora radioactive fallout will have devastating effects on the alien ecosystem if not contained within the next 44 hours. 44. Ikke lige det, man er. Men hvad har det af betydning for os? Betyder det, at vi skal væk herfra, mon? Vi skal passe på, når vi går herinde. Ej, virkelig? I can make things go away. Boop. Nå, jeg skyder dem væk. Ah. Puff. Go away. Go away. Måske meget godt, at jeg har den her kanon nu. Wah! Ups. What a coincidence. At der lige var sådan en her. Så vi lige kan slukke den ild, der er lige foran os. Jeg tror, det var meget godt, vi egentlig fandt et batteri. Nå ja, vi skal også lige huske på, nu er vi under vandet igen, så nu skal vi lige huske at tænke os om. Der er faktisk et godt stykke tilbage. Til hvor vi får ilt. Godt stykke, godt stykke. Og i hvert fald lige, vi tager den her vej rundt. Jeg ved nemlig ikke, om vi kan få stød. Hvor? Oh.
Og jeg er slet ikke glad for, at de rumler så meget her. Men det er jo nok bare sådan, det ligesom er. Jeg tror ikke, jeg kan forstå sådan rigtigt. Okay. Nu begynder det at blive lidt hold op. Forvirrende, kan man kalde det det? Prawn suit. Oh. Nu skal vi så have 4 af. Dem kan man egentlig få rimelig hurtigt, når det bare hænger rundt her. Og der er vist en lige derinde også. Så har vi 3. Bare sådan lige. Power cell. Nice. Der var faktisk lige en der også, der var ved at brænde, men må den ikke det går. Nu kan vi faktisk lave prawn suit. Dog, så tror jeg ikke lige frem, at det er det første, vi lige vil lave, fordi at det er nok ikke lige til. Vi har taget repair, godt så. Det gjorde vi ikke alligevel. Jeg vil gerne have den der ned. Fuck den. What? Den fylder meget. Og jeg ved ikke, hvad man kan scanne, og hvad man ikke kan scanne. Der er i hvert fald en stor dør der. Jeg vil gerne deroppe ovenpå i hvert fald, og jeg tænker, det skal vi jo gøre heroverfra. Problem solved. Living quarters. Og det er kun filtered water. Det giver dig lidt. Hvis vi trykker på den rigtige knap selvfølgelig. Kan vi ikke bare slukke hele roweren for ild, og så fikse det selv? Ej, det tror jeg nu ikke. Nå, men alt det der PDA-ting, der er vi nu for fat i, det er jo i hvert fald en del. Men det har ikke givet os nye blueprints, har det der? Jeg tror jeg nemlig ikke, det har. Vi har fået prawn suit selvfølgelig, og... What den er dyr? Repulsion. What? Propulsion, okay. Ja, bar table. Why not? Kan vi ikke få mad af den her? Det tror jeg ikke. Ups. Hvor var det, jeg så en af dem her liggen? Der.
okay. Man kan skrive koder ind. Men codes and clues. Lab access. If you need to tweak your equipment, please use the mod station in the forward. Captain's quarter. 26 near. 26 near. Aha. Det var også lige præcis her, vi er. What? Hvad er chancen egentlig for det? Jeg tænkte bare, at vi prøver koden af, og så er det faktisk lige præcis det rum, vi skal være i. Altera Headquarter. Blueprints. Neptune Escape Rocket. What? Hey. Jeg kan lige få noget at spise. Men what? Kan jeg lave en escape capsule nu, eller hvad? Neptune Launch Platform. Provides a stable surface from which to launch. What? Eller en simulator noget. You're exploring a cryo alien backwater when the ship you arrived here in implodes. It must be the... Quick, what will you do? Search the crash site. Farm alien plants. Okay. Spændende. Og nok havde en tanke om, at hvis man nu slukkede det hele, om det så kunne komme til at fungere, men jeg ved ikke lige, hvad det skal betyde. Om der er noget i det her rum. Okay. Hvordan kan jeg få radiobeskeder, når alle sammen er døde? Sådan. Men det er faktisk ikke vildt, så mange ting, der er inde i det her. Altså, igen, der er ikke mange loot-ting, men... Nu lærer vi ligesom en hel del. Vi har fået prom suit. Nå, der er ilt heroppe. Så ved vi jo det. Så på tanken af, at vi er inde i Aurora, så er det ikke særlig... Hvad fanden menes der med det? Det var bare vand. Okay, nu er vi oppe i deres storage-bygning. Hvor alt næsten bare er tomt. Jamen, så er vi fuld. Det er også igen... Skal jeg bruge den her task til noget? Det tror jeg ikke. Men mad kan vi godt lide. Okay, det er så bare det eneste, de har, eller hvad? Holy, come on. Med anden mad. Alt er bare tomt, så der er ikke engang noget at scanne. Nu er den så ved at springe. Det kan godt lyde lidt til. Er det godt, vi er herinde? Nej. Vores første fragment. Jeg skal have det der batteri der. Den er også lidt tør, den her jo, så...
Ja. Men vi er lidt inde i et lille problem. Administration, der vil jeg gerne ind. Det går godt det her, synes jeg. Så har vi så næsten brugt hele den her på det. Altera launches the Aurora. Okay. Og nu går vi her tilbage, hvor dem der de er. Vi skal være klar til at kunne skyde dem væk. Er vi så færdige i munden? Så skal vi så bare ligesom finde vej ud herfra. Vi går den her vej. Jeg tror lidt den guider os igennem ligesom hvad vi skal. Og nu siger den så, at den kan springe i luften, og så springer den i luften nu. Jeg har lidt følelsen af, at jeg egentlig gerne vil væk herfra nu. Og for jeg tror ikke rigtigt, der er så meget mere i det her. Hov, den holder det lige der. What? Nå, men så er det også her, vi er kommet ind. Se, så er næste ting, jeg vil gerne vide, hvad der er hernede. Men alligevel, så tror jeg ikke, jeg har lyst, fordi der er del med dybt. Hvad er det for en sten? Hvad er det nu, der er nede, de er for nogen? Nå, jeg fandt jo aldrig ud af det. Det var det. Cyclops Hull Fragment. Okay, det er vist en større maskine end den her. Det gør det så ikke bedre, at det er nat nu. Åh, chok. Det jeg bare gerne vil vide, det er jo ude i det dybe område der. Hvad er det for nogle monster, der er dernede? Og er det sikkert at tage derud? Her, der har vi også en battery charger fragment. Kan vi ikke bare droppe den der nu også? Laser cutter. Men det vil sige, så mangler en battery fragment mere, så kan vi lade de små batterier op. Det er jo meget godt. Modification station fragment. Okay, der mangler vi en mere af. Modification station fragment. Okay. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Man kan godt bruge noget mere ilt. Tak. Selvom jeg ikke tror, den her den gør så meget. Der er selvfølgelig et rum hernede, så lidt gør den jo. Databox. Vehicle upgrade. Ja. Og der er mange af de der battery fragments der nu. Så det er åbenbart i sådan nogle steder her, man skal finde det. Vi skal så hele vejen den anden vej ud. Okay, det kan vi måske også gøre lidt hurtigere. Ej, det er fint. Men alligevel så har vi da fået lidt i dag. Vi kan få lavet faktisk en del ting, må man sige. Det eneste vi bare stadig mangler, det er, at jeg kan lade den her forbandede ting op.
Men vi kan lave et prawn suit. Selvom den er dyr. Ja. Og sluk lyset på den. Den er dyr. Ja, det er den. Jeg tænker da faktisk stadig, det er en god ting. For nu har vi også en masse mad. Sådan skal vi egentlig bare droppe, fordi vi kan ikke bruge den til noget som helst. Når jeg er power cell, kan jeg egentlig bruge den til at skifte? Nu har jeg en power cell. Nej. Jeg håber faktisk lidt, at med en power cell, så kunne man skifte. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal bruge en power cell til, så. Jeg har i hvert fald en masse rap, så at sige. Men prawn suit. Mobile vehicle bay. Jeg ved ikke, hvor jeg laver. Hvor kan jeg se, hvad det er? Jeg kan selvfølgelig gå derind og se, hvad den koster, selvfølgelig. Men er det i mobile vehicle bay, man laver derinde? Vehicles. Prawn suit epic. Mech suit designed for navigating challenging environments on foot. Okay. Og vi kan lave den der også. Men playstyle ingot aerogel. Den er dyr. Jeg ved ikke engang, hvordan jeg laver de to jeg lige nævnte der. Ja, vi skal bare. Der, playstyle. Det er lithium og titanium ingot. Okay. Og der skal vi bruge Stalker Tooth. Okay så. Den skal vi lave næste episode. Det skal vi. Det er simpelthen planen næste episode. Der skal vi prøve at lave sådan en prawn suit. Bare for at prøve at se, hvad det er. For jeg tror stadig ikke rigtigt, vi har fået 22 nye blueprints. Men desværre så tror jeg ikke, at det indebærer. Okay. Cooks and sterilize small organisms for immediate consumptions. Okay. Den kan jeg faktisk også godt lave nu. Og så har jeg en masse vehicle upgrades og andre ting her. Det er nice. Jet upgrade. What? Og vi er i gang med at kunne lave Cyclops. Det vil sige en større Seamoth, formoder jeg, der. Men desværre så kan vi stadig ikke lave det, som vi gerne vil. Altså, hvor er det hovedet, jeg har den her? Jeg vil gerne have lavet, så vi kan få bygget en Build in the moon pool. Ja, jeg har ikke den moon pool der endnu. Og det er den, jeg skal bruge, for jeg kan lade mine ting op, formoder jeg. Så det er stadig et projekt, men næste episode, der får vi lavet prawn suit. Jeg håber, du kunne lide den episode. Hvis du kunne det, må du bare gerne like videoen, og hvis du gerne vil se mere af det her content, så subscribe til min kanal. Så tak for at du med, YouTube. Vi ses.